Possessive pronomer. Jo, altså possessive pronomer, det betyder ejerstedord og angiver, hvem der ejer noget. Det vil sige min, din, vores, osv. Hvordan danner man det adjektiviske possessive pronomen? Det possessive pronomen retter sig i køn og tal efter det substantiv, det står foran. Har vi at gøre med en ejer, så bøjes det i første person singularis i maskulinum, så hedder det mo, og i anden person to, og i tredje person so. Har vi at gøre med femininum, så hedder det ma, og i anden person ta, og i tredje person sa. I pluralis, så hedder det i første person me, og i anden person te, og i tredje person se. Og som note, så vil vi sige, at so og sa kan betyde både hans, hendes, sin, sit, dens og dets. Og her kommer nogle eksempler på, hvad der har, når vi har at gøre med en ejer. Så ma mère for en promenade avec mon chien, som betyder, min mor går en tur med min hund. Ton frère et ses amis vont au cinéma aujourd'hui, som betyder, din bror og sine venner tager i biografen i dag. Mon ami ne fait jamais ses devoirs, som betyder, min veninde læser aldrig sine lektier. Og ton horloge est élégant, som betyder, at dit ur er flot. Og som bemærkning, så siger mon, ton og son bruges for en hundkønsord, der begynder med vokal eller stumt h, som vi også kan se i eksempel 3 og 4. Når vi har at gøre med flere ejere, så dannes første person ental som notre, anden person ental som votre, og tredje person ental som leur. Og så første person flertal, det bliver nu, og anden person flertal, det bliver vous, og tredje person flertal, det bliver leur. Eksempler, når vi har at gøre med flere ejere. I første eksempel. Ils ont perdu leur bagage à l'aéroport. De har mistet deres bagage i lufthavnen. Nummer 2. Demain, nous allons envoyer une lettre à notre père. I morgen vil vi sende et brev til vores far. Tredje eksempel. Vous aimez votre appartement. Il y a de la place pour vos affaires. Kan de lide deres lejlighed? Er der plads til deres ting? Possessive pronominer forekommer i mange faste udtryk, hvor der ikke bruges pronomen på dansk. For eksempel. Første eksempel det er, ma sœur vient de passer son bac. Min søster har lige taget til studentereksamen. Nummer 2. Tu as ton permis de conduire. Har du kørekort? Og tredje eksempel. Le touriste a demandé son chemin, som betyder, at turisten spurgte om vej. Fini.